første gang, at føde smertefrit, det kan der ikke lade sig gøre. Altså, det kan det jo ikke. Det er jo fuldstændig, altså et eller andet sted. Jeg tænkte det samme, som alle andre tænker nu, når man sidder og fortæller det. Det skal ikke have ondt. Det skal ikke have ondt. Puha, ikke? Jeg var sådan, ej, det tror jeg ikke på. Men der er på få rundt, der er sådan, det er rigtigt. Og de piger, dem skubber jeg virkelig til og siger, tjek det lige ud næste gang, du skal føde. Inden du gør noget andet, så gå lige ind og kig på det. Det gør jeg helt sikkert. Men der er helt sikkert, der er mange, der ligesom tænker, ej, det kan ikke passe. Men det er jo også lidt typisk dansk. Det ligger nok lidt i vores kultur. Og Lea var sådan lidt, ej, men kvinder, de skal ikke føde smerte, de skal tilbydes den epidural. Jeg synes bare, de skal tilbydes en tredje mulighed, det er føde naturligt og smertefrit, uden at der er nogen, der piller ved dig. Og du selv får lov til at føde med din egen krop, med din egen kropskapacitet. Fordi det er så sandelig muligt. Og før det, der var jeg meget panisk over at skulle føde igen. Og usikker. Det var rigtig ubehageligt. Jeg følte mig overhovedet ikke klar. At jeg fik en ro. Jeg fik en ro, og nu følte jeg, at jeg havde gjort noget ekstraordinært. For ligesom at tage ansvar for min egen fødsel. Fordi der er ikke nogen, der skal føde andet end en selv. Og teknikken tager ligesom udgangspunkt i, at man selv gør noget for sig selv. Der er ikke nogen andre, som ligesom gør noget. Det er en selv, det hele kommer fra. Det synes jeg gav mig ro, det gav mig selvtillid. Der kom jeg ind og fik epidural. Fik samtidig selvfølgelig lagt V-drop, fordi det ene holder den anden i hånden jo. Og min oplevelse, det var bare, at for det første så dykkede Masses hjerteblod med det samme. Og det var et stort vippen frem og tilbage, og læger og folk, der hele tiden kom, så vi fik overhovedet ikke noget ro. Jeg fik overhovedet ikke sovet. Plus at hvad end smertelindring den der epidural gav, hvilket ikke var særlig meget, der skruede de jo bare tilsvarende op for det V-drop der. Så det var ikke nogen oplevelse af smertelindring overhovedet. De ligesom tog over, og jeg blev umyndiggjort på en eller anden måde. Jeg følte mig bare som patient, altså, og som en, der ikke kunne noget. Og så man var jo jeg var også helt dopet, da jeg slet ikke, jeg var helt væk. Jeg synes, det var enormt ubehageligt. Jeg synes min oplevelse af at få en epidural første gang, var bestemt ikke smertefrit overhovedet. Jeg synes ikke, det var noget at råbe hurra for overhovedet. Jeg følte mig ikke smertelindret. Så er det godt. Bestemt ikke. Og jeg fik endda både epidural og pudendusblokade og lattergas. Og jeg var rimelig godt dopet. Den her fødsel i forhold til har været fantastisk. Igen, jeg havde hørt så meget om hvad kroppen kan og er i stand til via dig på det kursus der. Og jeg troede bare helt fuldt og fast på, at jeg selv var den, der vidste bedst, hvordan min krop skulle arbejde, og hvad den skulle nu, og hvad jeg skulle gøre nu. Og det fik jeg fik kunstnerisk frihed til ligesom at gøre, hvad jeg skulle. Så det var bare helt fantastisk. Og jeg synes, det var en rolig følelse. Jeg kunne mærke min krop arbejde den her gang. Så jeg havde så meget overskud. Både igennem vejerne. Endda også det blev lidt hårdere. Man får lov til selv at føde. Og have selvtilliden ved det bagefter. Og selvrespekten ved at være så sej en kvinde, at man bare kan føde. Det vil jeg helt sikkert sige, det er værd til den tid, altså. Og det med man føder smertefrit, det er jo selvfølgelig, det er jo mange, der vil give deres højre arm for. Så et par 1000 kroner, det er jo ikke noget at snakke om. Og da vejerne begyndte at komme, så begyndte jeg at prøve. Og lige hurtigt fandt jeg ud af, at det virkede. Og jeg var sådan lidt, al den tid jeg lå alene, det om natten, da det ikke var særlig slemt, og sådan, al den tid jeg lå alene, der lå jeg sådan og tænkte, ej, passer det? Virker det virkelig? Kan det virkelig passe? Og efter 5 timer, da jeg gik op og vækkede min mand, der sagde jeg til ham, Mika, det virker det. Jeg tror, det virker det der. Jeg har lært hos Anja. Jeg tror, det virker.
Og det gjorde det så. Bare min første give stille og roligt og langsomt. Men det virkede hele vejen igennem. Også da jeg kan huske, da jeg var omkring 6 cm åben, at der stod jeg og tænkte på, om... stod jeg og tænkte, nu kan jeg vide, om nu er jeg ved at være oppe på de der mellem 7 og 10 cm, som er dem, der er de værste ved jer. Nu begynder det sikkert snart at gøre rigtig ondt og sådan noget. Men det var ligesom om, jeg synes, at vejrtrækning, man skulle koncentrere sig mere om vejrtrækning, men gik endnu mere ind i sig selv, for at holde koncentrationen, men min oplevelse af smerte, den kom ligesom aldrig rigtigt. Den kom aldrig. Og man kunne selvfølgelig godt mærke, at man havde vejen, men slet ikke på samme måde som første gang, hvor jeg blev helt sikkert bare suget ind i den der ve, for jeg nærmest kunne mærke, når man tænkte bare, nej, nu kommer der en igen. Men det havde jeg slet ikke den her gang. Jeg synes stadig, at jeg svælgede mig i smerte første gang. Og den her gang har jeg født helt naturligt, og har ikke oplevet nogen speciel smerte. Når jeg siger, at jeg har haft en smertefri fødsel, så siger jeg, det er jo ikke fordi, at man lige pludselig ikke kan mærke, at der foregår noget. Det kan man godt. Man kan godt mærke, at der sker noget i ens krop. Men jeg synes, at oplevelsen af smerte er intet i forhold til den følelse, jeg har prøvet, hvor man virkelig bare kunne mærke, at man blev bange, og jeg tænkte, hvad sker der? Og man bare bliver suget ind i den der onde cirkel af, at man spænder, og det hele bliver ubehageligt. Det synes jeg overhovedet ikke. Jeg oplever smertefri fødsel som at være en kontrolleret fødsel. Jeg følte mig rigtig meget i kontrol over mig selv psykisk, og også kropsligt. Altså jeg følte virkelig, at jeg kunne høre, hvad min krop fortalte mig. At nu havde jeg brug for lige at gøre sådan her, eller sidde sådan her. Og det var en kontakt, som jeg ikke nødvendigvis føler, at jeg har normalt overhovedet. Jeg er ikke den, der er bedst til at høre på mig selv og sådan noget. Men det følte jeg virkelig, jeg havde under selve fødslen. Der havde jeg virkelig bare kontakt og kontrol. Og det var det, jeg gerne ville. Det var at kunne styre mig selv, og ikke komme med højere udbud, eller siden og følelsen bagefter, at jeg følte mig som en tøs pige. Og det har jeg virkelig ikke. Jeg føler mig sej. Virkelig sej. Ja, det gav jo bare den ultimative oplevelse. Og der var jo en enorm ro over det. Og min jordemoder har jo så også set mig føde før. Så hun var ikke så skeptisk længere. Jeg vil jo godt have, at hun skal sige det til alle, hun kommer ud til nu. Jeg vil helt klart anbefale det her til andre. For det første, fordi at det rent faktisk er muligt ikke at føde med nogen nævnværdig smerte. Så hvorfor skulle man dog gøre det? Det der hul i hovedet. Og hvis man har prøvet at føde før, man har prøvet de normale fødselsforberedelser. Jeg synes ikke, de gav et huden hak, da det endelig var, da det kom til stykket. Og hvis man har lyst til at gøre noget for sig selv, så synes jeg helt sikkert, at det er det. Jeg synes, det er åndssvært at skulle føde, hvor det gør ondt. Og give sig selv unødvendige traumer. Fordi det er jo mange gange, når man får, når man har en rigtig smertefuld fødsel, altså så er det der, man bliver da helt traumatiseret bagefter, og for ikke at snakke om ens mand, bliver traumatiseret bagefter, så det er for hele familiens vel, at man jeg synes, man skal gøre det.